Så sidder vi her i et flot mødelokal med et flot baggrund her i Esbjergs klubhus. EFB har slået 1 med 3-1. Holdleder Hasse Alsing, hvad siger du til sådan en kamp som i dag? Jo, men det var en god kamp. Det er vores første hjemmekamp, og vi har haft en kort opstart her efter sommerferien, og vi har haft en forrygende start. 2 sejre på 2 kampe. Og vi havde frygtet det en lidt. Vi har altid haft det lidt svært mod en, men det gik i aften. Hvad siger du så? Jamen, jeg var meget på bølgelængde med Hasse. En kamp, som vi havde set frem til. Først og fremmest, fordi det var vores første hjemmekamp. Og så er vi kommet rigtig godt fra start med en super præstation over Fredericia, hvor vi vandt 4-1 i den første spillerunde. René, nu her, hvor du er træner for det her hold, hvordan er det med det her hold her, som du har? Det er FB's tredje hold, det ved vi alle sammen, men hvordan er dynamikken? Hvordan får I mange spillere ind og ud hver uge, eller hvordan er der udskiftning? Nej, vi får ikke mange spillere ind og ud. Man kan sige, når Hasse og jeg taler om det hold, som vi har, så er det jo klubbens første hold. Fordi det er moderklubbens første hold, så er det rigtigt. Så har vi et hold, der heldigvis også i aften har vundet over i Middelfart. Men ellers så får vi ikke, der er ikke noget svingdør i FB, kan man sige. Vi spiller med de spillere, vi har. Og i dag havde vi 2 dygtige U19-spillere med. Og det prøver vi at gøre alt, hvad vi kan for at tage så mange unge spillere med som overhovedet muligt, så de kan prøves af. Så vi også kan blive dygtige til at fastholde dem i vores seniorfodboldklub. René, nu har du jo også været tilknyttet i FB i mange år. Hvordan er det så eksempelvis at være sammen med sådan en koryfær som vores gode Hasse Alsing, som har været et kendt ansigt i fodboldmiljøet i mange år? Hasse, han er en fornøjelse at være sammen med. Han er der 100% for spillernes skyld. Og det vil alle vide, der både har sin daglige gang i FB, men også er i vores seniorafdeling, at den vigtigste person for spilleren, det er Hasse. Og det tror jeg blev meget godt illustreret ved, at da de fandt ud af, at Hasse han fortsatte i seniorafdelingen som holdleder, så tror jeg 100% jeg kan sige, at det var det største jubelbrøl, der kom. Vi andre, der også forlængede, det var sådan lidt mere gennemsnitlig jubel, men Hasse, det var helt op at ringe, så det er helt fantastisk. Altså, nu vil jeg så lige spørge dig lidt. Nu har I fået sådan en fantastisk start her med 2 kampe og 2 sejre. Hvordan ser I så, skal vi sige, de næste kampe? Jo, men altså med sådan en start her, så er det klart, at vi er optimister. Nu skal vi møde Bramming onsdag aften, også på hjemmebane. Og det er da også en kamp, hvor vi håber at vinde og forventer også en sejr. EFB Bramming, det er altid sådan lidt et lokalbrag af de sjove. Ja, sådan et rigtig lokalbrag. Ja, det er det. Det kender vi jo fra gammel tid, os alle sammen. Så skal vi til Broager bagefter. Ja. Og det er jo en lang tur for os, selvfølgelig, ligesom det har været for jer i dag. Men den ser vi også frem til. Der skal vi ned og møde nogen, vi ikke rigtig kender. Men vi må se. Hvad siger du, René, når du til for det første den her lokalbrag mod Bramming på onsdag, og så bagefter Broager på udebane? Jamen, det bliver 2 mega spændende kampe. Altså, der er ingen tvivl om, at Bramming er spændte på at møde os. Det ved jeg, de er, og de har et hold, som spiller en type af fodbold, som måske ikke altid ligger super godt til os, så det bliver et spændende opgør herhjemme. Og så kan man sige, at Broager var vi over i Kolding, da de spillede 1-1 derovre, og lavede en meget, meget fin udledning til 1-1 derovre. Og det er jo et hold, som egentlig symboliserer sønderjyderne på den allerbedste måde. Altså, de arbejder en vis legemsdel ud til de ikke kan mere, og kæmper alt, hvad de har lært. Så det bliver en svær kamp i Broager. Og lige nok i Broager, nu René Østerled står jo netop for det der med at kæmpe en vis legemsdel meget langt ud. Det har vi set mange eksempler på. Det er også det, som der indgyder respekt, fordi der bliver gået til vaflerne, når man møder Broager. Hvordan kan I forberede jeres spillere på det, som spiller noget hurtigt fodbold? Vi prøver faktisk at gøre alt, hvad vi kan på ikke at fokusere alt for meget på vores modstandere. Vi har et klart spilkoncept hos os, og det er, at vi gerne vil spille teknisk fodbold med en masse gode bolde nede ved jorden. Og så er det klart, at når vi ser Broager, så kan vi godt se, at de kommer med noget power, og den power, de dueller, skal vi spille os udenom, og det tror jeg også, vi har en løsning på.
Hvad har du så at sige til det, Hasse, med så mange års erfaring inden for fodbold, som du trods alt har? Jamen, jeg er blevet vant til at tage en kamp i gangen, og det gør vi stadigvæk. Så det er, hvad vi gør nu her. Nu skal vi lige se, hvordan det går i Bramming først, og så begynder vi at fokusere lidt på Broager. Jeg vil sige tusind tak for jeres tid i øvrigt, de her. Det har været rigtig hyggeligt, og tak fordi I vil være med her i Seriebold. Velbekomme. Selv tak.